slag er sponsoreret af Ready to Clean. Pejovic, der bryder godt og finder en cutter ude i venstresiden, og så mangler der også lige der lidt skarphed fra franskmanden. Det løber lidt ud i sandet, og så er det så til gengæld Kakesu, der taber bolden, og så kommer der en ikke manglende fart, men manglende placering, manglende selv hos Pejovic. Forståelse for, hvor han skal stå henne af, vores unge ven. En pæn mulighed til Silkeborg der, men det bliver til et hjørnespark til gæsterne. Klitten, der er faktisk en helt fri bordmand. Det er godt spillet. Den går lige forbi. Der var noget indbyrdes forståelse mellem de to tvillinger der. Det må man sige. Det bliver bare ikke rigtigt desværre til noget. Så er der åbent. Til gengæld vanvittigt flot direkte spil af Silkeborg. Ja. Og så skal han vel kigge op og finde Niklas Holm Pedersen over bagved. Han gør det selv. Og det var så ikke nødvendigvis det rigtige gør det selv projekt der, fordi Andreas Hansen, han er på plads og redder OB i den situation. Alt er egentlig rigtigt ind til afslutningen, ikke? Det må man sige. Han er alene med faktisk tre OB'er foran sig, men Timothy. Ja, med Pedersen over til Magnus Christensen, og han rammer vel stolten i den situation, når Magnus Christensen får bolden igen. Og så er det Lukas eller Oliver Klitten bagud til Magnus Christensen igen, og så er der til gengæld bonus. Der fik han lov at øve sig lidt, Magnus Christensen, i den situation der. Hjørnesparket, som OB bliver ved med at fastholde og sende det ene skud efter det andet afsted, eller frisparket fra Jeppe Pedersen. Stolpe eller en keeper. Magnus Christensen, ja, det er faktisk svært at se, om det er keeper. Det er svært at se, ja. Men han får i hvert fald muligheden igen, Magnus Christensen, så ligger han ind foran, og så er det Thomas Christiansen, der får den vippet videre med hovedet. Oliver Klitten tilbage til Magnus Christensen, og så sidder den. Jeg synes i hvert fald, at OB spiller en lille smule skarpere i deres pasninger, spiller den lidt hurtigere nu her, og muligheden kommer nu her til Malte Højholdt, og hvordan kan han sparke den forbi? Det var en kold venstrefod. Det Magnus Christensen med en fin bold ud til Jeppe Pedersen. Tempereret, så skal han også måske behandle lidt bedre derude. Oliver Klitten tager udfordringen ganske fint, og så skal han jo finde brormand over ved den bageste stolpe. Det er altså en god aktion. Gjorde du det? Vi havde en korrekt dom, men rigtigt. Det siger jo lidt om, hvor svært det er at være dommer. Ja. Igen måske bare mig, der ser pisse dårligt. Undskyld sproget. Alexander Lind nu? Hvornår har du sidst været ved optiker? God bold til Sebastian Jørgensen. Ja. Han tager desværre en berøring på for ham selv, så det er den første mulighed som regel den bedste. Det var vel den største Silkeborg chance overhovedet, fordi de har begge to en motorvej. Pelle Madsson til Alexander Lind. Moberg prøver at spille 1-2 med, og det gør han sådan set så rigtig fint. Og så må man bare sige, at Andreas Hansen, han er fint fremme der, men Alexander Lind, han skal jo ikke sparke den lige på ham. Nej, den skal han simpelthen score på. Ellers rigtig, rigtig fint. Bandespillet derinde kommer ret nemt igennem. Målmanden har lagt sig, altså. Den skal han score på, Alexander Lind. Alexander Lind på spil igen. Han har fået sin anden luft i den her kamp. Men Pejovic. Og så der var Sebastian Jørgensen. Sebastian Jørgensen, ja. Den ene, som har vist, at han kan score i Superligaen. Og så kan han også her. Alexander Lind, der lidt skaber det. Og så, så bliver det ikke clearet ordentligt af OB. Og så må man bare sige, det er et slangehug fra Sebastian Jørgensen. Tørt hugget ind centralt. 18 meter fra mål. Vi kan se, at det er Alexander Lind, der udfordrer. Ja, og fem OB'er, ikke? Pejovic får godt nok taklet ham, den ryger direkte ud. Ja. Og det der venstreben, det er tørt. Frem på banen nu, og vinder mange af de her anden bolde nu. Alexander Lind, han gør det faktisk fornuftigt lige nu. Han bolder sig lidt, og så er det Anders Dahl, der faktisk får muligheden. Og så en kæmpe mulighed sløj til Emil Junge, der kommer ind. Han er kommet ind fra Silkeborgs U19-hold, og ja, jeg ved ikke, hvad det er, han gør med venstrebenet, men kønt er det ikke i hvert fald. Det var råber af dem, og så har de kendt her på den anden side. Jeg ved faktisk, er det overhovedet lovligt? Dobbelt coaching. Sebastian Jørgensen, han vil gerne prøve med det der venstreben, og der er Andreas Hansen udfordret. Fremragende afslutning. Ja, han er godt sendt afsted igen. Overtaget er godt nok skiftet voldsomt nu. Det må man sige. Ja.